Goddag. Nu er klokken 3 om natten. Nej! Og Tobias døde. Og Martin er faldet i søvn. Nej, det er så bare de sådan ud. Vi spiller pool. Jeg skal lige have fundet mit pølste. Og jeg er virkelig overtræt. Virkelig overtræt. Jeg er klar, nu spiller jeg lige alt, hvad jeg kan. Kan du se? Kan I se? Kan I se? Nu kommer der en bold. Og igen. Og igen. Og igen. Og igen. Og den gang kommer der 2. Og ind i. Jeg er mega awesome næste pool. Og jeg lytter om mig. Prøv lige med den anden. Enig. Det er nok ikke så derovre. Jo. Der er dag. Det er en tidlig morgen. Så tæt på, at jeg slår min iPad. Tobias, hvad er du? Hvad er det, jeg er i næste runde? Jeg vil kun have den. Hallo? Jeg tror måske, hvis du kan finde ud af at spille med flere. Dårlig skud. Jeg er klar til at lave lige et ord. Jeg er lige ved optag. Jeg optager lige mit pooltalent. Jeg optager lige mit pooltalent med at ramme iPad. Det er så ikke noget særligt stort pooltalent. Er I klar til at råbe lige hul? Der kan snart ikke være flere kugler i det hul derovre. Er I klar? Så er det lige så. Jeg er klar den her gang, der fyrer I virkelig. Hen mod hullet. Og puff. Nej, der kan sgu da ikke være flere huller. Puff. Hold op dine satans femmer. Hold op dine satans femmer. Hvorfor rammer du ikke iPad'en i stedet for? Ja, jeg skal også prøve. Jeg vil lige prøve at fyre en hel bunke forbi det. Og vi slutter det afsnit. Hej.